Den er ikke høj nok. Vi skal sætte den ud. Jeg vil lige på Torben, der sidder her. Der er helt nede. Jeg har en kom 12 for mig. Ja. De rykker meget venstre. Jeg ved ikke, om det der det er en af vores. Ind i huset, eller? Rød hold! Er du rød? Åh, nu er den død i hvert fald. Jeg er rød, så siger jeg nej! Du må jo sige på det. Kom så. Kom klar, Jacob. Bare med. Huset var en tom, huset var en tom. Og nu rykker det op af. Så det første tætte på skæden til bøder, der kan vi bevæge os nogenlunde frit i. Lige lad vi ikke skal passere hele vejen igennem kraften på to.
Hej, hej. Jeg sidder lige herovre. Nyd langs, nyd langs her. Ja, kan jeg få det igen? Nyd langs her. Hallo, får du varme? Undskyld. Der står rimelig åbent. Du får ikke engang dækning. Ja. Kan du se? Det kører ikke rigtigt det her. Åh, der er mange. lige her. Ja. Lige deroppe, mand. Åh, du mand. Min ryg. Ja, jeg har den. Nå, jeg har den. Der. Højre. Han er nede her. Wow. Undskyld. Hvor brændset?